Hej. Vi skal lave yoga. Og i dag bliver programmet med siddende, liggende eller knæstående øvelser. Så vi kommer ikke op og stå, men bliver sådan nede på gulvet. Starter siddende. Så sæt dig godt til rette i en stilling, hvor du kan sidde et øjeblik og lige trække din opmærksomhed ind i kroppen. Du kan lukke øjnene et øjeblik, for ligesom også at markere, at nu lader du verden omkring dig træde lidt i baggrunden og flytter din fulde opmærksomhed ind i kroppen. Mærk, hvordan du sidder. Så du mærker dine ben. Mærker din bagdel. Og så mærk ryggen. Er den lige, eller runder du lidt? Kan du skabe lidt mere længde, så du løfter brystet lidt op, men uden at det bliver sådan helt voldsomt og unaturligt, men bare at skabe den her øgede længde i ryggen op efter. Skuldrene, de er tunge. Måske lader du hænderne hvile på din lår eller i dit skød. Og mærk så hovedet og ansigtet, der er afslappet. Mærk vejrtrækningen igennem næsen. Mærk, hvordan du trækker vejret ind og ud gennem næsen. Du skal lave vekselåndedrættet nu. Du kan lade din venstre hånd hvile på dit lår. Højre hånd løfter du op, og så krøl, peger og langfinger ind i din håndflade, så du laver den her klo. Højre tommelfinger på højre næsebor nu, og du lukker af for luften i dit højre næsebor. Så ånder du ind igennem venstre. Og når du har åndet helt ind, så luk for venstre og åbn højre og åbn ud igennem højre næsebor. Indånd højre. Du lukker for højre og ånder ud venstre. Indånd venstre. Luk for venstre og ånd ud højre. Indånd højre. Ånd ud venstre. Indånd venstre. Luk venstre og ånd ud højre. Indånd højre. Luk højre og ånd ud venstre. Indånd venstre.
Luk venstre ånd ud, højre. Ånd ind, højre. Luk højre, ånd ud venstre. Og lad armen komme ned og hvile. Vi sidder et øjeblik og mærk efterklangen fra åndedrættet. Og så åbne øjnene. Du skal strække benene frem nu. Jeg vender lige siden til dig. Jeg sidder på en lille pude. Du kan også sidde på et tæppe, hvis det føles rarere for dig at sidde med lidt støtte bag dig, når du strækker benene frem. Stræk nu også armene frem. Med fuld opmærksomhed. Begynd at bøje og strække håndled og fodled. Mærk, hvordan håndled og fodled føles i dag. Cirkel rundt. Bare mærk bevægelsen. Er der lyde? Cirkel den anden vej rundt. Knyt og spred hænder og fingre. Tær og fingre. Og stans. Lad armene komme ned. Lav afstand mellem dine ben. Så du lærer god afstand mellem benene. Og så ræk højre arm frem. Knyt hånden. Og tag fat med venstre hånd omkring den højre. Vi skal kværne nu. Så du læner dig frem, du må gerne runde i ryggen. Cirkler over mod højre. Ind over kroppen og mod venstre. Cirkler rundt. Og så bliv i midten, knyt venstre, tag fat med højre og cirkel den modsatte vej rundt. Og stans. Lad benene komme sammen igen. Og så sæt dig i sådan en krydsbenstilling. Bøj højre knæ. Læg højre hånd på ydersiden af højre knæ. Og så løft højre fod op i venstre hånd. Og så begynder cirkel rundt med benet. Lige mærk dit hofteled. Højre hofteled. Du kan også
vælge at placere din højre fod ind i din albuebøjning, hvis det er en mulighed for dig. Og så begynd at vugge benet frem og tilbage. Så hvad enten du holder fat om foden eller knæet, eller har flettede fingre omkring underbenet, det er ligegyldigt. Prøv at løfte dit underben lidt længere op. Og stans. Sæt foden ned og slap af i højre ben. Bøj venstre knæ, løft det op efter. Løft venstre fod op i højre hånd. Og så begynd ligesom før at cirkle rundt nu med venstre knæ. Så vi cirkler rundt med venstre knæ, men prøv at mærke, hvad der sker i din venstre hofte. Cirkler også den anden vej. Så begynder vi at rokke lidt frem og tilbage. Prøv at mærke, hvordan det er i den her side. Der kan være stor forskel. Og så stans. Sæt foden ned og stræk benene frem igen. Så jeg vender lige siden til dig igen. Bøj højre knæ. Sæt højre fod over på ydersiden af venstre strakte ben. Tag fat med venstre hånd om højre fodled. Og så træk underbenet bagud. Så du trækker underbenet bagud. Måske vender din fod tilbage. Lad knæene søge sådan i retning af hinanden. Bare lad din venstre fod være afslappet. Lad benet strækkes frem, det venstre ben frem, og lad det højre ben søge ind over det venstre. Så løft brystet op, og læn dig frem efter. Så måske sidder du med en rimelig oprejst krop. Det kan også være, at du runder i ryggen og lad dig synke længere ned. Så lige blive her et øjeblik og mærk den her stilling. Så du er her med din fulde opmærksomhed. Lidt endnu. Og så løft overkroppen op. Hvis du sidder med støtte, så kan du lige flytte den væk. Lad hænderne komme ned bag dig. Og så lad din underben glide ud, sådan så at anklen støtter over knæet så på låret. Og så bøj venstre knæ. Træk din venstre hæl måske lidt længere op mod din
venstre balle. Løft brystet op og ligesom før dit bryst og dit ben mod hinanden. Mærk den her stilling. Hvor mærker du den henne? Nu er det måske i din højre bale eller baglår, hvor før var strækket dit venstre ben. Og så roligt stræk benene ud. Så skal vi lave strækket modsat. Bøj venstre knæ. Sæt venstre fod over på ydersiden af dit højre ben. Og ræk ned og tag fat om anklen med højre hånd. Og så træk underbenet bagud. Og så lad brystet løfte sig op. Og lad kroppen komme frem efter. Mærk kroppen. Prøv at mærke, om det føles helt anderledes at lave strække til den her side. Og mærk, hvad der sker. Kroppen og også i dit følelsesliv lige nu. Og så roligt kom op igen. Lad hænderne komme bagud. Støt dig. Det er lige meget, hvilken retning dine fingre vender. Lad din højre ankel, venstre ankel glide ud på højre lår. Og så bøj højre ben. Træk hælen lidt tættere på dig, hvis det er okay. Du kan også føre ballen lidt tættere på din hæl. Og så løft brystet lidt op. Så lige sidder jeg et øjeblik. Mærk stillingen. Så mærk, hvordan og hvor strækket føles. Måske mærker du mest dine arme. De bærer dig lige nu. Og så slip. Og kom om og læg dig i barnets stilling. Lav afstand mellem knæene. Måske kommer knæene helt ud til hver sin måttekant. Så lige ned og lande her et øjeblik.
Og så kom roligt op og stå på knæ og hænder. Nu skyd ryggen op mod loftet som en bue. Og hold ryggen her. Og så tag nogle dybe åndedrag. Så have et billede af, at du trækker vejret ind mellem skulderbladene. Og så kom tilbage med lige ryg. Lad lårene blive ved med at være lodrette. Kom ned og først ligge på underarmene. Lad underarmene glide lidt frem, og lad brystet glide ned mod gulvet. Læg hagen eller panden i underlaget. Og så her virkelig mærke, at det er hjertet, det er brystet, vi gerne vil have ned mod. Så vi laver den modsatte bevægelse af før. Vi vil gerne have et stort svaj ind i hele ryggen. Så bliv blød mellem skulderbladene. Træk vejret. Roligt og langsomt. Armene er bare blødt bøjet. Kan også, hvis du foretrækker det, strække armene helt frem. Bliv her lidt endnu. Og så skub dig op på hænder og knæ, og tilbage i barnets stilling, denne gang med knæene lidt tættere sammen end før. Lad nu armene strækkes frem, så dine albuer løftes. Indånd, svaj i ryggen, kom op på hænder og knæ. Og på udånding, lad hoften komme ned i kobraen. Kigger skråt frem eller op. Indånding, op på hænder og knæ. Og udånding ned i barnets stilling. Indånding op på hænder og knæ. Og udånding frem med hoften, kobra. Indånding op igen. Og udånding tilbage. En gang til. Svejer op. Og så lader du hoften komme ned. Kommer op igen. Og så er det barnets stilling. Næste gang du er fremme i kobraen, så bliv der et øjeblik. Lige hold dig her. Mærk styrken i dine arme og bagudbøjningen. Du kan bevæge dig lidt, sådan rokke lidt,
Bare lige et par gange. Kigge lidt til siderne. Og så skub dig tilbage i barnets stilling. Slap din håndled og arme af. Og så kom roligt rundt og læg dig på ryggen. Og læg dig på ryggen et øjeblik. Mærk kroppen. Bøj knæene og træk dem ind over maven. Lav afstand mellem knæene og ræk ned og tag fat med hænderne omkring underben, ankler eller fødder. Så lad underbenene vende op til en happy baby, hvor underbenene vender op, fødderne vender op. Og så du kan vælge at bruge et bælte, hvis ikke du kan nå dine fødder, eller du kan også vælge at holde fat i underbenene. Og så tag fat der, hvor du kan nå på dine fødder. Nogen kan lide at tage fat om storetåen. Mærk din nakke et øjeblik. Skal du lige skabe længde på nakken? Og så bliv her. Bare lad armene blive tunge. Åndedrættet er langsomt. Passer sig selv. Lige de sidste åndedrag i den her stilling. Og så slip dine fødder. Og lad dine ben komme ned i gulvet og strækkes ud. Mærk nu kroppen. Mærk dine fødder. Din ben. Bagdel. Og hele din ryg. Maven, brystet, mærk dine arme og hænder. Halsen. Mærk dit hoved.
Mærk hele kroppen afslappet. Så mærk kroppen efter yogaen. Hvis du ønsker at blive liggende og tage en længere afspænding, så bare gør det, hvor du giver dig god tid til at hvile. Men hvis du skal op nu, så kan du rulle om på siden og komme op og afslutte sammen med mig. Så jeg vil sige tusind tak for nu. Tak for det, du lavede yoga sammen med mig. Namaste.